hele bjerget her. Så er vi lige her og får en øl. Selvfølgelig til overpris, men de skal jo have noget at leve for. De skal jo have noget energi. Vores kære roer her, det ældre ægtepar. De ved ellers, hvad de vil have for tingene herude på de små både, men det er skide hyggeligt. Vi har lige fået en omgang for 33. Ja, det gør jeg. Det er genialt. Her har vi David, der sidder og... Så er jeg blevet lidt for tyk. Fordi jeg skal tisse. Jeg skal fem pisser. Så jeg er ude og sejle den her båd. Så nu skal vi hjem. Så jeg 20 minutter og hjælpe til. Det er de andre både. Så hvad det hedder. Så hjælper det ikke til. Det vil altså godt af det. Så har vi købt den her. Nå, du har også sagt det. Har du slukket den? Så sidder, hvad hed din stilling? Det hedder triber-stilling. Det er noget, man dyrker på pædagogsmark. Det er også det er bare aluminiumskæn, det er det lavet af en gammel bil. Kan vi høre sådan noget lækkert musik i baggrunden? Det er super slemt. David rås til. Yes. Så andre, der skal på toilettet. Du trykker playeren virkelig. Jeg har en stik der, nu skal jeg få en anden båd. Det er jo blødt. Er det ikke spændende lige her bagved så? Du synes, det har været en fantastisk dag i dag? Jo, jeg synes, det var rigtigt. Så er det en fantastisk dag. Ja. Vi sidder her i vores bus. 4 mennesker. En tur. Det kostede en hel lastur for cirka 500 kroner. For 4 personer. En guide og en chauffør. Så det er jo til at betale. Og frokost. Plus frokost. Oveni. Så er vi lige en trafikprop her.